Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne taske fra Belzac. Her er vi færdig i en taske lavet i lækkert sort italiensk skind. Det er simpelthen så dejligt blødt at røre ved. Overfladen er glansfuld, så den står godt til sølvlynlåsene, der er på her. Tasken har et lynlåsrum her foran. Stort og rumligt. Det har en lynlåsrum her bagpå. Også stort og rumligt. Og så åbner man ellers tasken her i midten. Og indeni ser man, der er en kontorinddeling. Det vil sige, at her er plads til kort, mobiltelefon, der er lynlåslomme, og der er en lille nøglering, man kan klikke af, når man skal bruge sine nøgler. Tasken har lang regulerbar skulderrem. Tag den over hovedet, hænderne fri, og så er man klar. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.